skal se en gang rød her. Processen med at male er meget, man kommer automatisk i sådan en høj koncentrationsgear, som kan minde lidt om en meditation. Altså man bliver jo helt tabt ind i billedet. Det kommer lidt an på fasen, og når man laver i starten, når man laver en baggrund, så kan man godt sidde og snakke eller høre noget musik eller sådan noget. Men når man kommer ind i sådan midten af billedet, der hvor det er rigtigt, hvor det sker for alvor, så er det meget koncentrationskrævende. Og meget givende også. Altså man får jo en masse ro af det. Så det bliver næsten lidt som en meditation, som man kan sige. Jeg ville jo oprindeligt være maler, da jeg var sådan 12-13 år. Og så begyndte jeg at spille musik og blev meget begejstret for det. Og så da jeg sådan kom dertil, hvor jeg var færdig med skolen, og jeg skulle til at bestemme mig, så synes jeg, at så var det musikken, der overtog. Blandt andet, fordi jeg synes, det var sjovere. Fordi man er sammen med folk, og tager ud og spiller, og tager på turné, og spiller sammen. Og det synes jeg simpelthen var mere. Altså det tiltalte mig mere på det tidspunkt, end at sidde overvejende alene og lave billeder. Men jeg blev ved med at male et stykke tid. Og til sidst så er det jo lidt ligesom, hvis man har været i studiet, så på et lidt senere stadie, så mixer jeg lidt, og det ender med, at jeg laver en mastering. Og det kan være nogle helt små detaljer, men det er ligesom det, der gør, at det vibrerer rigtigt til sidst. Nogle gange kan det bare være en vernis, nogle gange kan det være bare nogle ganske små steder, hvor man tegner noget op, så det lige står knivskarpt til sidst. Fra 2002, der begyndte jeg at male, der var jeg derhjemme i starten, og det lugtede jo lidt af olie og så videre. Så udstillede jeg faktisk meget hurtigt, efter jeg var begyndt ret optimistisk, så jeg var udstillet blandt andet i Jazzkælderen, som fandtes dengang. Og i DJBFA's lokaler og senere i en masse kunstforeninger fik jeg ret hurtigt kontakt til. Og jeg hænger også på nogle ministerier og nogle forskellige steder rundt omkring. Og i 2017, der mødte jeg Ritva Landler, som havde plads i sit atelier. Og det er jo klart, at i det øjeblik, jeg kom ind her, hvor vi er nu, Basement Art Studio, så fik jeg lavet meget mere. Og fik også mere frihed til ligesom at eksperimentere løs. Og så har jeg også fået en helt lille coaching undervejs af Ritva. Så det har også været meget værdifuldt. Lige her på det sidste har jeg været med som gæst på en sammenslutning, som hedder Mens vi venter på Nora, hvor vi udstillede i Brøndshalen på Frederiksberg. En stor udstilling med 17 kunstnere. Maleri, keramik, skulptur. Så det var meget spændende at være med der. Så der er nogle typisk sådan lidt maskeagtige, drømmeagtige atmosfære. Altså. Og der løber sådan noget igennem, hvad handler det om? Jamen det må være sådan en dream stream, tror jeg. En drømmestrøm, som starter her, ikke? Og så går igennem, så det hele er sådan lidt. Jeg vil ikke sige, at det er et mareridt. Det synes jeg ville være synd. Der er måske sådan en lille fest, ja. Og så startede vi jo til faniseringen, så kombineret med noget musik, hvor jeg så lige spillede lidt åbningsmusik med nogle gamle kammerater, nemlig Yasser Moron-Pino og Ariel Solomon, en trio. Så det blev en festlig åbning på udstillingen.
Det er jo sådan nogle gennemgående, nogle glade musikmasker. Altså. Når jeg kigger på det, så hører jeg ligesom noget musik, som er energisk. Jamen, jeg synes, det kan jo godt vise en anden aspekt af en person. Man er jo ikke kun det man kan se. Altså, man kan jo godt være noget anderledes indeni, end det, der er udadtil. Så maskerne kunne meget tit være et sindsbillede, måske. Og så kan man jo også tænke sig, at maskerne på en vis måde kan være selvportrætter. Altså er noget af de tanker, man har i sig selv, som ikke umiddelbart kan ses. Så der er også en måde at udtrykke og nogle følelser, man måske kunne have, som ikke umiddelbart kommer ud på en måde. Nogle gange så finder jeg stykker træ rundt omkring, sådan på byggepladser og sådan noget, og så kan de komme under behandling her. Det synes jeg er meget sjovt at lave. Sådan sideløbende. Og det kan også være, når aprikoserne er spist, at man lige kan lave sådan en lille. Og så er jeg meget glad for at lave miniatyrer, og dem har jeg lavet rigtig meget af. Så der er sådan et par typiske 20 x 20 cm. De er jo tit, ligesom mine større billeder, så de små her tit lavet i serier, hvor jeg bruger den samme palet.